Tror jeg også, han gør. Kom så, Skala! Nu gider han ikke dem mere. Jeg vil seriøst have forventet på den første gang. Der er fire vinder til landet. Kom nu, Skala! Kom nu, Skala! Kom nu, Skala, det er godt! Det er rigtig godt! Kom så, Skala! Yes! Go me! Go me! Come on, Kenny! Come on! Go me! Pass up, Kenny! Think of... 12, 13, I got them. Ungarn. Den Jonan, hun er 16. Hvis I kigger på Chantals bagageføring i forhold til dem alle sammen. Hvis jeg ikke er svag, har Connor. Lawler bliver 6. 7. Det er fandme godt løb. Ja, god gør hun så, mand. Det kan han godt være stolt af. Må man få en kommentar, de plejer, du ved? Få det roende personale. Prøv at få god vejr. Er det kommentaren? Okay. Jeg skulle have taget nogle flere nachos, så havde han hjemme. Der havde knippet. Knippet i mig.
du så få en kommentar fra det svømmende personale? Jeg har ikke svømmet, jeg har ikke gået i dag. Den er et år gammel nu. Bare sæt fart ud, for det er efter den lange, så jeg løber ikke så hurtigt. Philip, du skal ikke gå til. Jeg er lidt træt, så prøv at gå ned på knæ og løb. Vi skal se lidt mere træt ud. Det kan give mere plads. Det kan give mere plads. This should be here in the next 5 or 10 minutes. They were here today. This should be coming through in another 10 minutes, shouldn't it? Yeah, the first person. Now, what's your fault doing with this chicken? Runde.